Hej, i den her video vil jeg give en introduktion til analytisk plangeometri. Normalt når vi taler om geometri, så er det plangeometri, det vil sige geometriske figurer i planen, altså i 2 dimensioner. Og for eksempel en trekant, jamen den er defineret ved sine vinkelspidser, det vil sige vinklen i grader. Vi kan have vinkel B heroppe, vi har vinkel C. Og når trekantens vinkler er givet, jamen så er trekantens geometri også fastlagt. Derudover kan den også fastlægges ved sine sidelængder A, B og C. Har vi med en cirkel at gøre, så er dens geometri typisk fastlagt ud fra dens radius. Den store forskel mellem plangeometri og analytisk plangeometri, det er, at vi indfører et retvinklet koordinatsystem. Og så har vi lige pludselig helt nye muligheder for at beskrive geometriske figurer. For eksempel en trekant, den er beskrevet ved dens hjørnepunkt. Og det kan så blive givet ved koordinater. Dens B-punkt også givet ved koordinater. Og tilsvarende C-punktet. Og når de her 3 hjørnepunkter, de er fastlagt i koordinatsystemet, ja, så er hele trekantens geometri fastlagt. En cirkel vil man typisk fastlægge ud fra dens centrumskoordinat og så en eller anden radius. Men en cirkel kan for eksempel også fastlægges ved 3 givne punkter i planen, og så konstruerer man den cirkel, som går igennem lige præcis de her 3 punkter. Det giver også nogle nye muligheder. Man kan indføre rette linjer. En linje, som kan være defineret ved dens skæring med anden aksen, og så en eller anden hældningskoefficient A. Og lige snart vi har med linjer at gøre, ja, så kan vi også definere nye geometriske figurer. Lad os sige, at jeg har 3 linjer i planen, som er givet ved L1, L2 og her L3. Ja, så får jeg ved hjælp af de her 3 linjer lige pludselig udspændt en ny geometrisk figur, nemlig den her trekant. Så plangeometrien, den analytiske plangeometri, giver os nogle muligheder for at beskrive nogle figurer på en måde, som vi ikke kan i almindelig plangeometri. Nu sagde jeg, at man indfører et retvinklet koordinatsystem. Det vil sige, at førsteaksen, eller den vi typisk kalder x-aksen og y-aksen, står vinkelrette på hinanden. Og der er måske nogen, der tænker, jamen gør koordinatakser ikke altid det? Nej, de kan have vilkårlige vinkler i forhold til hinanden, men så bliver det lidt mere besværligt at arbejde med. Det har også nogle fordele i nogle sammenhæng. Men vi taler kun om det retvinklede koordinatsystem. Koordinatsystemet har nogle kvadranter, de er nummereret, hvor både x og y er positive. Det kaldes første kvadrant. Hvis vi går over sådan, at x bliver negativ og y positiv, så er det anden kvadrant. Når både x og y er negative, så er vi hernede i venstre hjørne i tredje kvadrant. Og når x er positiv og y er negativ, så er vi i fjerde kvadrant. Læg mærke til, at kvadranterne de er nummereret i positiv omløbsretning. Og positiv omløbsretning, når vi taler geometri, det er imod uret. Det kan måske huskes på, at det er samme vej som i rundkørslerne. Men det var lige en kort introduktion til analytisk plangeometri. I de følgende videoer, der vil jeg gå i dybden med, hvordan man kan arbejde med de forskellige geometriske figurer i planen.